Hos Husventilation Private sælger vi gør-det-selv-systemer på vores webshop, som nemt kan monteres af private. Vi vil i den her video gennemgå monteringen af de forskellige dele i ventilationssystemet. Først og fremmest skal ventilboksene skæres til, så de passer til underkant af færdig loft. Her monteres det på en forskalling. Efterfølgende monteres ventilboksene på spærrene. De monteres i henhold til ventilationsplanen, som udfærdiges af husventilation. Det anbefales, at de sættes tæt på døråbningerne, hvis muligt. Efterfølgende skal fordelerboksen monteres. Det anbefales, at den sættes så centralt i huset som muligt. Herefter monteres gummiringen og låseringen på slangerne og føres fra fordelerboks til ventilboks. Anvendes Ø90 slanger, monteres adapter på fordelerboks. I dette tilfælde forbindes anlægget til fordelerboksen med en flex lyddæmper. Dette varierer fra installation til installation, men der skal altid være en lyddæmper imellem. Når du har afsluttet montagen af din ventilation og videregiver metermål af slangerne, kommer husventilation forbi og laver opstart og indregulering af dit anlæg.